Ja, så er vi nået til hos 3435 stoppestedet på vej op til Slagelse Skateboard. Er der nogen i tvivl, så er åbningstiden her 500 meter. Og det er en ganske fortrinlig vej at køre på skateboard. Inline, rulleskotter, wakeboard i landlige omgivelser. Og så er der indkørsel efter hækken her til højre. Og det er altså ikke nogen udkørsel, men kun indkørsel. Ja, der er lidt huller i vejen, men sådan er det. Og så hvis du kigger lidt til venstre, så er udkørselen på den anden side. Og her har vi de første 500 kvadratmeter. Ja, sådan ser det ud. Ja, vi tager lige et kig indenfor. Ja, så er der ham den gamle. Han bliver 60 den 24. september, så det må vi jo gøre noget ved den dag. Ja, vi starter med 2 ramper. Frontramper. Færdiggjort i 2011. Samlet af diverse reservedele fra Hollywooden, som blev pillet ned sidste år, 2010. Baren blev også færdig 2010. Og så har vi poolen, som blev afhentet inde i København. Skilt ad. Kørte herned. Samlet igen. Færdig 1. december. Sidste år til julestævne. Sponsoreret af Airborne og Sparebank i Slagelse. Ellers er det nok ikke kunne lade sig gøre, uden at vi skulle ud og låne penge, og det blev vi så fri for. Så går vi videre. Så er der både stort og småt, henholdsvis venstre og højre.
Og skulle der være nogen, der er i tvivl om vi kan slukke noget ildebrand, så klarer vi den også. Og så er vi på vej ind i stritten. 450 kvadratmeter. Med diverse graffitier. Over i hjørnet her har arrangeret det sådan, så i år, den 24. september, liveband for hele platformen i hjørnet der. Borde og stole, bar, diverse udsmykninger på det resterende. Mulighed for at danse til musikken. Jeg må nok indrømme, at det kører kun 50'er og 60'er musik. Så går vi igennem bagsiden af poolen. Det højeste punkt på denne. Og så er vi i skaterstuen. Kald det hvad I vil. Mulighed for live, skate, video, film på væggen på enden. Diverse vand og slik. Leje og udstyr. Lån af knæbeskytter, albuebeskytter. Så forlader vi etablissementet for i dag. Og afslutter med, at 2012 er klokken 25 år. Og det skal vist nok gå helt stille af, har jeg ladet mig fortælle. Det mener jeg jo nu også selv, at det ikke skal. Så det bliver ikke kedeligt i år 2012. Og jeg har selv været her i 25 år, så kedeligt har det ikke været. Fantastiske mennesker.